Kære gæster, kære danskere, kære virksomheder og kære alle søde, fantastiske, der har støttet Zoologisk Have i det her meget, meget specielle år. Vi er super taknemmelige. Jeg vil også gerne benytte lejligheden her på årets sidste dag til at takke mine medarbejdere i Zoologisk Have for en enestående indsats. Vi ser frem mod et 2021, som forhåbentlig bliver normaliseret, hvor vi kan få lov til sammen med jer at glæde os over den her enestående have, som glæder så mange mennesker dagligt. Vi kommer i midten af januar tilbage med, hvad der skal ske, og vi har et fantastisk program, som vi glæder os til at folde ud. På falderæbet vil jeg også gerne have lov til at takke Bengt Holst, min fantastiske dejlige kollega som vicedirektør for 37 års indsats i Zoologisk Have, og det er i dag, hvor jeg står live her, og at Bengt han stopper, og jeg må sige af hjertet, Bengt, jeg har været så vanvittigt fantastisk glad for at arbejde sammen med dig, og jeg ønsker dig alt muligt held og lykke.